Godmorgen, eller god formiddag er det faktisk. Mig og Markus, vi valgte at springe morgenmaden over i dag og bare lige sove lidt længe. Og nu skal vi i poolen. Det er for første gang her i Aulang. Godt vejr faktisk, når vi vågner, så det regner ikke, og det er altid godt. Så nu skal vi i poolen i hvert fald. Lige at look outside, altså. Det blæser en lille smule. I det mindste er det ikke regnvejr, og det er så dejligt. Det er det, vi har ventet på. Så ja. Total hygge. Og jeg har også taget tøflerne på. Så nu sætter vi os lige lidt ud på terrassen, og så tror jeg, at vi lige finder ud af, om vi kan bestille noget mad her på hotellet. Og lige sidde og spise, for vi er ret sultne nu, når vi ikke fik noget morgenmad. Så det er bare lige, hvad der sker her. Dotte, hun er også hoppet i poolen. Faktisk lige, da vi valgte at gå op, så ja. Hun kommer nok op og hygger med os, når hun er færdig dernede. Det var mega koldt, så vi besluttede os for, at et varmt bad var lidt bedre. Så, nu skal vi have noget middagsmad. Ja. Ser godt ud, hva'? Det er godt. Der er et egern oppe i træet. Mega sødt. Kan være, det kravler op på taget nu. Ja, det kunne sagtens være. Når det ser sådan her ud, så ved man bare, at der kommer regn lige om lidt, og det er 100%. Men vi ligger lige her og hygger. Det er fordi, vi har spist noget mad. Laver lidt sudoku. Ja, og lige om lidt kommer de andre ned. Og så tænker jeg, at vi skal spille nogle spil, men det er ikke sikkert, at vejret er til det. Nu flytter Dorte. Flytter jeg sgu ind. Nu flytter ind her med os. Nu flytter Dorte ind. Nej, det er altså bare kufferten med spil i. For nu. For nu. Så det begynder stille og roligt at læse flere og flere ting ned. Nu skal Dorte også lige have lidt mad. How are you? Very good. Ej, se hvor flot det er. Yeah. Med løgene. Ja, sådan ser det altså ikke ud også. Så er det egentlig nogle timer senere, og vi er klar til at komme ud og få noget at spise. Og det regner rigtig meget, så jeg tror altså ikke, vi tager kameraet med. Men jeg tænker bare, at vi tager GoPro med, som vi plejer. Så vi er sikre på, at kameraet igen er med at gå i stykker. Det vil være rimelig ærgerligt. Så har vi fået os mad. Det er sådan, man tager sin bøf herover, man får sin hel bøf. Og så skærer man stykker af, og så steger man det selv på den her varme ting her. Mega lækker, så vælger man selv, hvad hedder det, kartofler og tilbehør og sådan noget. Så det er ret godt. Så er vi kommet hjem efter endnu en dejlig aften, og som vi nok kunne se, så valgte vi at gå ind og fik steaks. Og vi valgte sådan et sted, hvor man selv kunne lave det, så man selv skulle stege og selv vælge, hvor meget man ville give det og sådan noget. Så det var et ret godt koncept, det kunne vi godt lide. Og så bagefter så valgte vi at gå over og få sådan en thailandsk pandekage, hvor man kunne vælge forskellige ting, enten at putte i eller putte ovenpå og sådan noget. Og det smagte rigtig godt. Og herefter så har vi lige fået shoppet lidt og købt nogle feriegaver med hjem. Og ja, det er egentlig bare det, der skete. Og nu, der skal vi lige have redigeret det sidste af vloggen, og så skal vi egentlig bare sove, fordi vi skal ret tidligt op i morgen. Mig, Claus og Markus, vi skal på sådan et zipline-bane, et eller andet, og ud og køre ATV. Så det bliver rigtig, rigtig spændende, det glæder mig så meget til. Så jeg vil egentlig bare afslutte vloggen her. Tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen i morgen. Godnat!